Hansen vidste, at han aldrig kom til at gense Island, og måske var det rejsens strabasser. Det var dem, der var med til at forkorte hans liv. Han døde i 1955, 45 år gammel. Forfatteren Martin A. Hansen til venstre, på vej til Island sammen med malervennen Svend Haugsten Mikkelsen. Med jeep og telt rejste de i 1952 rundt på Island i hen ved 6 uger. Det var først og fremmest sagalandet, de opsøgte, og som de ville beskrive på hver sin måde. Haugsten Mikkelsen var kendt mand, havde været der før og siger om sit første møde med Island. Landskabet gjorde et så mægtigt indtryk på mig, så jeg satte mig ned og tegnede en blomst. Og Martin A. Hansens første møde fortæller han. Martin følte sig på en mærkelig måde hjemme. Han var så orienteret, at det ofte forbavsede mig. Det var, at han vidste, hvor de forskellige ting var foregået i landskabet. Og han sagde også, at det her er en drengedrøm, der går i opfyldelse. Og der er jo det ejendommelige ved det, at Martin A. Hansen var den første danske digter, der så landet. Den islandske arv er så sammenknyttet med vores kultur, at man slet ikke kan forestille sig dansk kultur uden den islandske arv. Og så meget mærkeligere er det, at man ikke har brug for at se landet. Man kan ikke forestille sig Tøger Larsen, Johannes V. Jensen eller Vilhelm Grønbæk eller Martin A. Hansen uden den islandske arv. Den har været forvaltet i Danmark lige så godt som på Island og i Norge. Men hvad ville vi være uden Eddaen, uden Sagaerne, uden Snorre? Det var egentlig på den måde, at vi traf hinanden. Vi havde fælles venner, før vi kendte hinanden, og det var Sagaerne. 30 år efter bogen om Island udkom, følger vi i Rejsekammeraternes spor og lader Martin A. Hansens digterord udvide billederne og åbne landet for os. De middelalderlige altingsmøder fandt sted på Tingvellir 14 dage sommeren. Første gang vi kom til Tingvellir, tingvoldene, var sent en nat i juni, tidligt i måneden. Oppefra så man altså ud over det berømte strøg, der ikke ligner nogen af de mange andre gamle tingsteder, jeg har set. Så får vi pludselig ind gennem urgrå porte. Vi fik mægtige stenmure på begge sider. Til her går vejen ind i Almanagjav, en kløft, en smal milelang sænkning, hvis mørke sider er blevet stående, revnede, sprækkende, forvitrede. Det kunne være resterne af de mure, som jætten
Med løfte om sol, måne og Freja som løn, med grove hænder rejste for aserne, og som siden havde oplevet Ragnaroks ild og rystelser. En halv kilometer fremme drejer vejen bort fra kløften. Og hvor nu Øksaåens sorte vande fra det første susende fald virvler gennem druknehullet og under broen til næste fos, går vejen også ud til de grønne skrænter, hvor folk mødtes. Her udpeges endnu lovbjerget, hvorfra lovsigemanden forkyndte lovene, og hvor dommerne samledes til rettergang. Denne lave banke har Almanakjavs sprækkede mure i ryggen, og det giver stedet en ejendommelig akustik, så høj tale herfra skal lyde klart viden om over sletten. Og nær lovbjerget og nedenfor ved åens bredder på begge sider ligger endnu tomterne efter de gamle boder, hvor folk holdt til under tingstævnet, hvor de intrigerede før møderne, holdt selskaber og sov om natten. Vi satte teltet op lige under den grønne skrænt nær Øksaåen, hvis susen stod over det hele, gjorde stærkt te af vand fra åen, og man blev deraf lysvågen, så det længe var umuligt at lokke søvnen til. Der blev lejlighed til at ligge i soveposen i teltet og læse sagastykker om tildragelser på dette sted. For øvrigt var nu forsommernattens lys ved at blive så vedholdende fra aften til morgen, at det mange nat fordrev søvnen. Uvilkårligt kom man da til at ligge og fundere over, hvad det har betydet under de i tid så fjerne tildragelser. En psykologisk faktor, søvnløshed, overdreven og irritabel overvågenhed. Fluer har plaget, og unge skrål har vel lyttet over pladsen døgnet rundt, når der ikke de mægtigste mænd med bistre miner æskede til lyd. Atmosfæren er opstemt, unaturlig let. Det koglende skin gemmer vildskab i sig. Luften bliver spændt, lynende. Og der var ikke forbud dengang. Man drak, turede, stævnede vrimlede af gøjlere. Og her har høvdingefølger, småflokke og rige enkeltpersoner været som en flora af tungt strålende blomster. Det er ikke en spartansk forsamling, vi møder her. Sagerne taler mere om mænds pragt end om kvinders. Det var dengang mændene, der raskest fulgte moderne, bar de indbyrdes mest afvekslende eller afstikkende dragter. Og disse kostelige klædninger, hvad har de ikke fordret om hu? Bæreren måtte passe på ikke at smudse hænderne. Han kunne ikke tage på alt. Han måtte se sig godt for, hvor han satte sig, passe på søle og plader, på græs og jord, som smitter af. Og hvordan under de lange rejser? Disse berømmelige helte har haft vanskeligheder, som vi sjældent tænker på kunne være vikingers. Om morgenen blev vi vækket, ikke særlig blidt, nemlig af en opsynsmand med guld på kasketten. Vi havde teltet, hvor man ikke måtte. En skandale, og man burde fortryde overtrædelsen, men kan ikke fuldt. For just at teltet stod her, nær lovbjerget skrænt, betød, at man den nat i disen så det forgangne skygger og troede stundom at være dem nær. Ved senere besøg på Thingvellir om dagen var disse skygger blevet til kamerabevæbnede turister. Vi rejste ind til Stønk. Det er den sorte ørk, som i en fjern tid var rigt land, så der herinde lå yderligere 11 gårde. De blev ødelagt allerede tidligt i middelalder. Heklas udbrud, 1300, et af mange, menes at være det største i historisk tid. 70.000 kvadratkilometer dækkedes af aske derfra, mere end det dobbelte af Jyllands areal.
På land faldt der 3 kubikkilometer aske. Den samlede askemængde kan have været 10 kubikkilometer eller 10 milliarder kubikmeter. Asken fra dette ene udbrud kunne have dækket hele Danmark med et næsten 20 centimeter svært lag, som der ville have kvalt alt liv. Forsåens vandstand var for høj. Vi måtte vade igennem den gående meget på skrå. Strømmen jo og havde fortæret benene, inden man kom over, så den mærkedes det. Så er man ved Stønk, de tavse rester af Gauks gård. Stønk blev overdænget af mægtige pimpstensmasser, men lå til gengæld godt bevaret under dem. Man har under udgravningen kunnet jagtage, hvordan huset har stået en tid efter selve udbruddet, men forladt af mennesker og dyr. Vulkansk sand er føget ind af sprækkerne, stormen har slået dørene ind, der har klapret og knaget og sukket i ensomheden, så er tagene sunket og de grove lag væltet ind. Driver har lagt sig over det hele. Ved Stønk er udgravet også både smedjen og den store kostal, hvor der kunne være en snes køer. Et sært sted. Udenfor var så stille, som man knap mindes andre steder. Ikke en fugl og ikke en flue. Skøn solen stod på, og tunet nu er der, var ved at råbre Pimpstensbjerget. Det grønne bredte sig. Især langs en lille bæk, og den hørte man under tiden viske. Ellers aldeles stille. Ingen lyd. Dog solstrålerne, som stod ned over disse dødens pladser, syntes at kime fint. For så mægtige formationer som de fjelde, der bærer Eyjafjallajöklens ismasser, er 40 kilometer ingenting. Man tror at være ved fjellet om 10 minutter. Og Hekla synes der aldrig ret langt til, når man da ser vulkanen hvid og ujordisk. Men foran Hekla ligger milebrede murrækker, andre bjerge. Spillet mellem indbild og virkelig afstand i disse islandske rum, kæmpe flader med murkreds om, bliver den rejsende aldrig stiv i. Til med skifter billedet. I et lys rykker bjerget 2 mil frem, det rykker mile tilbage i et andet. Det fundamentale, flade, mur og rum er der stadig, men under ustandslig forvandling. Man bliver klar over, at man befinder sig i et fantasiens rum, et land for fortællere.
Nu kører man østpå langs floden Tverlav. Langt inde i sandene løfter sig en plump højde, sårer beskeden mod Jøkelfjellet. Men øjet fester sig ved denne kløftede knude, der truer over det våde landskab, kaldet Markarfjord. Og hvad skildrer i grunden det store rum i Sydlandet bedre, end den fortælling derfra, som næsten intet direkte beskriver af denne natur, men ved sin fylde, mangfoldighed og karakterer, sin vævningsbrede, brogede trend og sin enhed, netop er sådan et både udstrakt og lukket landskab, nemlig Njalssaga. Den foregår jo her. Henne på rundingen af den grønne ås, nord for strømmen, ser man nu en af de velkendte små hvide kirker dukke op. Der ligger også en lille gårdbygning. Det er lige der Randi. Man behøver ikke at slå efter på kortet for at se, om det passer. Det måtte se sådan ud på afstand. Det var det eneste sted på Island, hvorom man kan sige, at beliggenheden var nøjagtig, som indbildningen havde forestillet sig den. Så intenst har sagaen betragtet denne jord, at gæsten genser den, som om han havde været her før. Gunnar ville rejse udenlands. Det var, da de skulle dømme ham fredløs. Til sine folk sagde han, at nu red han fra hus og hjem for stedse. Det faldt dem tungt at tro det, og hans ord til trods tænkte de, at han nok kom tilbage en gang. Da han var færdig, omfavnede han hver af sine husfolk, og de fulgte ham alle sammen ud. Så støtte han Atgejeren ned og sprang i sadlen og red bort sammen med Koldskæg. De red til de nåede Markarfjord. Der snublede Gunnars hest, og han sprang af. Gunnar vendte sig og så tilbage op mod ligen og gården deroppe. Fager er ligen, sagde han. Aldrig synes det mig, så jeg den så fager. Blege ager og nyslagende tun. Jeg vil ride hjem og ingen steder rejse. En gæst får ikke opfyldt de fra et tidligt alderstrin medbragte forventninger, hvis han går op over åsen til Lida Randigård, nu et lille landbrugssted, hvor fattigdommens århundrede nemt har kunnet bortslide det anselige. Ved kontrastens virkning blev magten og livskraften i fortællingen des voldsommere. Denne dækning forekom en et øjeblik så stærk og nær, at den måtte kunne genrejse i et nu, af denne slidte jord, hvad han engang var. Ja, et øjeblik fornam man just her afsindet og vidunderet i den store dækning, der har døden som dybeste motiv, men rejser i en for døden uigennemtrængelig mur. På steder, hvor en driftig nations kraftigste liv findes, er fortid, nutid og fremtid blandet på en måde, en fremmed ikke kan udrede. Den store by, hvor de stærkeste økonomiske og politiske kræfter er koncentreret, hvor de vigtigste institutioner uværligt samles, er på vej til at blive indbegrebet af nationen. Man kan jamre eller juble over det, alt efter sindelag. Det hjælper ikke. Civilisationens krystallisering fortsætter støt. Alle bliver byboere. Det er
Hvis det interesserer en, hvordan det vil gå islændernes gamle, fine og ejendommelige kultur, må man vende sig til Reykjavik. For mange århundreder siden nåede det lille islandske folks kultur så højt, at dets frembringelser næppe bedre kan undværes i historien om Europas kultur end Shakespeare-tidens drama og den tyske barokmusik. I følgende sekler formedes islandske menigmænds følemåde og tanke i høj grad af denne fjerne skaberindsats. Og meget af denne mærkelige arv vil blive reddet, ikke bare over i arkiver og udstillingsmontre, men over i moderne tilværelse. I Reykjavik foregår et mærkeligt kulturdrama, og der påhviler denne stad en mærkelig mission at forvalte en arv, der var så fremmed for byen, som nogen kunne være. Voldsomme påvirkninger strømmer ind udefra i disse år, frem for alt angelsaksiske, især amerikanske. Her må altså en nation, der indtil for nylig bestod mest af bønder og fiskere, med en usædvanlig kerne af lært almue, men uden nogen gammel og betydelig borgerstand, pludselig som byboere kæmpe for sin egenart, på en front, hvor det gamle stadig regnes for en ædel arv, men ikke er levedygtigt i den arvede form. Man burde nok være futurist for at kunne begribe denne sære og levende by. Det vigtigste her er ikke det værende, men det vordende, aner man. En nyskreven, solid beskrivelse af det, man ser, forældes allerede, mens den bliver til. Byens forvandling foregår så djævt, at den hele tiden er foran sig selv. Her kan man tro, at en voldsom drøm er det virkelige. Denne stads væsen er bevægelse, drift og drøm. Den sejler mod det fremtidige, mod den meget store havne- og industriby, det berømte norrøne lærdomssæde, Atlantens storstad, magnetfeltet mellem to kontinenter. Mindre er denne bys drøm ikke. Var det en drøgtur? Det synes jeg ikke. Ja, ingen af os var jo vokset op med at ligge i vat. Så jeg synes ikke, det var en drøgtur. Vi havde et aldeles stort art. Vi var rejst for tidligere sted. Det var fordi Martin R. Hansen ville have en del af sommeren med sin kone og sine børn. Så derfor tog vi afsted allerede i maj. Og det betød, at vi for eksempel slet ikke kunne komme op i Isafjordsområdet, for der var lukket af sne. Og det betød også, at vi havde nogle snestorme. Men man kan have det udmærket i telt i snestorm. Et telt uden bund? Ja. Jo, vi havde det udmærket. Men selvfølgelig var vi ære til våde og trætte. Vi var aldrig sure. Det var ligesom dårlig lune ikke trivedes i den mands nærhed. Når vi så lå derinde i teltet og holdt dem hver sin teltstang, for det hele ikke skulle blæse væk over hovedet på os. Så fortalte vi, mest han naturligvis. Og jeg husker en gang, hvor han havde, det var jo lyst hele tiden, at vi, efter han havde fortalt i omkring 12 timer, at vi så opdagede, at det var blevet blikstille. Der var ingen grund til at holde på teltstængerne. Fineste vejr. Nu ved vi, som jo under noget gunstige betingelser har fulgt i jeres hjulspor, at der er vanskeligheder. Altså for eksempel, når man skal igennem elvene, der hvor der ikke er broer. Det er få steder nu, men det var jo mange steder, da I var der. Og vi iførte også søstøvler og waders. Hvad gjorde I? Vi tog tøjet af. Vi gik igennem.
Og ja, så var det ligesom, man ingen underkrop havde, når man kom over på den anden side. Men det generede ikke nogen af os. Vi synes det egentlig, det var den rigtige måde at lære landet at kende på. Men har det alligevel ikke været, han er så farligt for jeres helbred? Ja, det er der jo folk, der har hævdet, at denne rejse var med til at fremskynde hans død. Og jeg tror ikke, det passer. Tværtimod tror jeg, han kom sig. Han arbejdede jo for hårdt hjemme. Og her kom han ud i noget helt andet. Jeg tror, det alt sammen var en hvile for ham. Hjemme led han for eksempel forfærdelig af hovedpine. Det holdt op på Island. Han krævede ikke så meget søvn, som jeg gjorde. Og ofte, når jeg vågnede om natten, så var han borte. Han var ude og se. Han var ude og se på fuglene. Og se den første downing. Jeg synes, han var en ung mand. Til Mivatten var vi ene kommet for de meget omtalte skønheders skyld. Tilrådet at blive der mindst en uge. Flygtighed var måske der grunden til, at man ikke begreb stedet, da med sin rekordagtige landskabelige uorden i overordentlig grad syntes at være udtryk for moderne postkortæstetik, der sandelig er velkendt hos os. En mild og lys eng, op til hushøje, størknede slakkeknolde. Lava, der for den fortrolige virker som en forstenet grød af bare kedsommelighed. Eller et fager tun, op ad dystre grusbylder, vulkanske dynger. Eller i syd krater og grumme sårrande, op til søens yndige vige. Det var ejendommeligt. Ligesom dønnede svovlkilder og damp, der springer af jorden. Men det meste af Island er rigere. Et sted pegede et skilt med det skønne navn Dimmuborgir, mørke borge, øster ind i terrænet. Her kom man ind under enorme, af dis omsvøbte og sorte lavaformationer. Grumme, storslåede. Her i deres eget rige var der noget kongeligt over disse ulykkesmagtens monumenter. Og læsningen kan over denne natur med dens ekstase lægge en alvor, som gør gæsters mening ligegyldig. 1724. Udbrud af Krabla nordøst for søen. 1725. Betydelig jordskælv. Al græsvækst og fuglefangst blev ødelagt. 1727. Tilskuerne ventede døden, men blev i behold på en høj sandbanke.